Hello and welcome to Danish pronunciation for beginners. My name is Ellen and this is dialogue 23. Dialog 23. og Jeppe er lækker sultne. og Jeppe sultne. The pronunciation focus of this video is the word "nun", which means any and "nun", which means some and they are actually pronounced the same. no, no. There's also, uh, pay also attention to the word nåd. Nåd. Mikkel og Jeppe er i supermarkedet for at købe is. Mikkel og Jeppe er supermarkedet for købe is. Er der vi mangler? Er der ellers andet, vi mangler? Do we need something else? Noget sodavand måske. Noget sodavand måske. Okay. Vi køber halvanden liter cola. Vi køber halvanden liter cola. And note how I pronounce that one and a half. Halvanden. Jeg vil også gerne have nogle chips og noget slik. Jeg vil gerne have nogle chips og noget slik. Hvad for nogle chips vil du have? Hvad for nogle chips vil du have? De billigste, selvfølgelig. De billigste, selvfølgelig. Der er ikke nogen. Der er ikke nogen. Hvad mener du? Hvad mener du? der er ikke flere tilbage de er udsolgt der er ikke flere tilbage de er udsolgt